PT. Jammerbog sidste dag. Det fedeste dag, jeg har spillet på lige nu. Jeg synes, det er Sønderjysk. Ja. Ja. Vejle måske. Mm. Ja. Jeg har ikke spillet det. Jeg ved det ikke, men det er fint. Det ser meget nice ud. Altså, vi var i Jammerbog sidste år. Det var vildt stort. Skolebanen. Nej. Jeg synes, vi er ja, det er heller ikke sjovt at komme der. Nej, det er en lortebane. Det har jeg ikke prøvet. Nej, det har jeg. Det er også vildt. Den sværeste modstander. Ja, det er nok en god ven, Albin Tosa. Nej, det var sgu en fin kamp, faktisk. Det spillede jeg. Det var jeg ikke ærlig. Jeg ved sgu ikke. Nå. Kan vi tage den forfra? den værste, jeg har spillet over for i Nordic League. Det ved jeg ikke helt, for der var kamp, der var der ikke nogen, der var svær at spille over for. Men nu spiller jeg over for mange, der løber lidt mere, end jeg gør. Så der er mange gode inden med det. Jeg synes, der er mange. Ham, Larsen fra Esbjerg, synes jeg er god. Men nu spiller han jo ikke i Nordic Bell igen. Det er ikke lige. Han er allerede bedst. Nej, jeg har faktisk aldrig været sådan til den overtroiske side, hvis man kan kalde det det. Det har jeg faktisk aldrig været. Jeg har nogle gange tænkt, om det ville være en god ting, om man kunne falde tilbage på at have sådan nogle faste vaner, som ligesom gjorde en hoppe ind i sikker havn. Men nej, det har jeg faktisk ikke haft nogen. Altså, jeg hopper ind og rører stregen, inden jeg løber ind på banen. Det er sådan det eneste, jeg har. Jeg tror, altså, Basse, han folder sit tøj meget pænt for at gøre. Det tror jeg sådan, at han har lidt OCD, kan man sige. Ja, det er sådan det eneste, jeg sådan har lagt mærke til. Jeg har ikke lagt mærke til nogen herfra, faktisk. Mm. Der har noget, der skulle være helt specielt. Rigtig kødende svar. I Nordic Bell League. Altså, det vil ikke være mærkeligt, at jeg sidder fra meget. Men jeg synes faktisk, vi har nogle rigtig gode fans, faktisk. Især også i sidste sæson, hvor vi var virkelig igennem mange ting. Jeg synes faktisk, de var der rigtig meget for os, og det var lige meget, om vi så dumme eller så gode, der synes jeg, de var der for os, og det var faktisk rigtig fint. Og det er 100%. Ja, ikke det? Jo, det er han. Jeg har han, altså, jeg vil sige, altså på mine gode dage, der er bidder jeg ham i halen stadigvæk, men der er ikke lige så mange af dem mere. I hele min karriere har det været mig, men det er det ikke mere. Jeg er blevet moden, om nogen vil sige. Jeg har min måned. Ja, ja. Du er okay faktisk. Ja. Det er okay. Ja. Vi havde Frederik Jørgensen i sidste sæson. Ej, Noah. Noah Krone. Han skylder stadig meget. Ja, jeg tror faktisk stadig, han... Ja, han skylder stadig meget. Ja. Ja, der kan jeg lige så godt bare sige det. Det er David. I skal prøve at høre hans podcast, den fart på, så kan I finde ud af, hvordan han er klar den sjoveste. Der behøver du faktisk ikke at svare. Den tager jeg. Ja. Jeg synes, det er sjovt. Ja, de er ikke sjovere end dig. Det er jeg glad for. Det er jeg glad for. Det betyder også noget. Det er ikke mig. Jeg synes, at den, der i hvert fald tror, han er klogest, det er Peter. Ja. Jeg er ikke sikker på, at han er så klog, men jeg tror, at han kommer fra en rigtig klog familie. Så jeg siger, at det er Pete, der er den klogeste, fordi det vil han gerne være. Ja, meget veltalende. Ja, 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 ja. Og jeg synes, det er Palm. Ja. Vi har ikke rigtig nogen biser på den måde, men Palm, han kan godt lide at skubbe af. Det synes jeg er irriterende. Ja, han kom lidt for sent. Ja. Der er også sin røde kort, ikke? Altså hjerneblødning op i Esbjerg. Ja, han fik to sidste år. Ja. Det er jo okay, hård hund. Hvad var han, 19 år? Ja, 19 år. Ja, det må være Palm. Hvor altså, vi har kun haft ham i 3 uger. Han er allerede blevet straffesparkskytte, og ja, det er bordet. Jeg mangler bare at anføre vinder, så er jeg ved dig. Altså, jeg løb ud til dig. Giver det ikke nogen jeg synes, det har. Jeg synes, det har. Han løb ud og krammede mig sidst.
Og nu er altså i den her sæson, har vi skåret 4 mål indtil videre. Ikke så mange at vælge imellem. Jeg går med Haren, det synes jeg. Han er også den, der har scoret flest, siden jeg kom til. Monsterkvæsen, og det er Pierre i hvert fald også, er det ikke ham? Ja, han er helt sikkert en af de dårlige. Og jeg er heller ikke god, men jeg har jo boet alene, eller ude om ikke andet, siden i 15 år nu, så jeg kan godt, hvis jeg skal, men nu har jeg en anden, der gør det for mig. Den bedste kok. Hvem er den bedste kok? Jamen det, altså, hvad fanden kunne det være? Altså, hvem kommer med mad? I klubben selv lavede... Altså... Jeg tror Putz er den bedste kok. Ja, det tror jeg, der var. Jeg tror Putz er. Han er også mod med, han spiser også. Han er så meget. Kone har mod det. Jeg tror Putz selv laver noget af det. Tror du? Ja, det tror jeg. Jeg synes ikke, vi er så forfængelige som trup. Nej, du kunne godt være en anden. Hvad mener Nej. Ej, det synes jeg ikke. Nej, men du spørger nogle gange om voks indkamp. Ja, det gør jeg. Jamen, det er jo fordi, der er tv. Jeg har ikke haft voks i håret, hvis jeg ikke har lavet noget små tv, ellers har jeg ikke haft ud over den dag, jeg blev gift i 7 år. Ja, det er Pierre. Ja, Pierre, han har jo 5.000 tatueringer. Jeg ved ikke, hvad jeg skal vælge med, men jeg tror, Pierre har 200 tatueringer. Der er ikke noget, der hænger sammen. Altså, det, jeg tror, de betyder noget for ham, nogle af dem. Ja. Men der er også nogle, der er bare gøjne, tror jeg. Ja. Jeg har en eller anden idé. Ja, han har mere syg. Den lille tatuering er faktisk bare en eller anden tatuering. Så har han lige fundet på. Han har hummel lukket. Om 10 år. Når man ser tilbage. Ja. Ser tilbage. Jeg tror, jeg håber ikke, at det bliver lumper også. Jeg tror på Haren eller Pan. Jeg er da helt enig. Kanon.